Kære kollega, jeg håber, du har haft en rigtig dejlig jul sammen med familien, og at du har haft mulighed for at få ladet batterierne godt og grundigt op her ved indgangen til det nye år. 2013 blev jo et rigtig flot år for os som virksomhed, hvor vi nåede rigtig mange af de mål, vi havde sat os. Og jeg vil gerne sige tak for dit bidrag i den sammenhæng. Det har krævet en kæmpe indsats fra hele organisationen at nå de mål. Men der er jo rigtig meget positivt ved indgangen til det nye år, i og med at vi kan se frem til 2014, hvor det om andet kan blive endnu bedre for os rent økonomisk også. Så det er jo rigtig positivt at have det at se frem til med et helt nyt frisk år. Endnu en gang tak for din indsats i 2013. Jeg glæder mig super meget til at arbejde sammen med dig i det kommende år også. Så jeg vil ønske dig, din familie og venner et rigtig godt nytår. Kan I nu passe på jer selv derude. Vi ses i 2014. Godt nytår.